Her er vores brakpusser i størrelse 120, og den er magen til størrelserne 150 og 180. Det er kun bredden til forskel, og derfor også kun længden på knivene, der er forskellen. Der sidder to tunge knive løst på en tallerken under maskinen. Det gør den god til højt græs, brændnælder, tisler, smågrene, hvad man ellers møder. Er den rigtig god til at slå. Her foran ser vi P2-aksen, og der sidder en glidekobling på herinde bagved, som hvis man skulle få låst knivene, så vil den simpelthen give sig, indtil man holder stille og får løst opgaven, og så vil man kunne køre videre igen. Selve maskinen er måske den enkleste græsklipper, man kan få. Der er en P2-aksel, der er en gearkasse og to løse knive. Der er ingen ramme eller andre ting, der skal justeres eller vedligeholdes. Bagved maskinen er det hjul, der er en del af højdejusteringen. Man kan se her, at man kan justere hjulet i forskellige højder. Resten af højdejusteringen foretager man simpelthen ved liftarmene på traktoren. Hvis man ønsker at køre højere, end man gør på et bestemt tidspunkt, løfter man bare liftarmene noget mere. Den ser sådan her ud, når den går for os afsted til en kunde. Kør klar. Olie på gearkassen og smurt. Det eneste, man skal gøre, er lige at sætte det her baghjul på plads med 3-4 bolte, så er man køreklar.